Skyde med bur og pil i alt slags vejr? Ja, det er ingen hindring. Det er bare et spørgsmål om påklædning. Det er jo tredje år, vi holder hernede stævne for bueskytter i hele Danmark. Og det går ud for, at vi kan se bagved, det er, at vi skyder forskellige afstande. Der er forskellige pinde, de skal stå på. Kommer jo an på, hvad hedder det, bueklasse, de skyder for. Og så er der nogle dyr i realistisk størrelse, som de så skal helst ramme hjerteområdet. Det er der, der giver flest pring. Og så tæller de pringene efter det. Altså et hjerte de giver 10 pringer, og lunge giver 8. Og hvis hun rammer dyret, så giver det 5 pring. Hvad er det sværeste? Er der nogen hørkel ved det? Ja, det er jo sådan det der med, at skal til at holde sig i ro og komme helt ned i stress. Og så det giver rigtig meget, det her. Vi er 76 i dag, og det er altså rekord for os. Så fordi vi er lidt nye i det her arrangement. Så det er vi jo lykkelige over, at der er så mange, der gider at komme. Og det er jo faktisk nogle ikke genganger, men det er faktisk rigtig nye skytter, der prøver at stævne. Så det er vi glade for. Bueskydning, det er det sociale. Man kommer ud i naturen. Det er jo vildt afstressende. Altså hvis folk har stress, så er det bedre end lykkepille jo faktisk. Altså, man slapper af. Man har fokus et sted. Det er sin skydning. Og så kommer ud i frisk luft og naturen. Det er rigtig godt. Altså de skal ikke gå så langt til næste mål. Så de kalder det faktisk sådan en lille minigolfbane, fordi der er ikke så langt deroppe. Man siger, at der er heller ikke så meget kø nogen af stederne, så på den måde så er det godt. Og nu skal de jo så rende rundt hele dagen og skyde. Hvad er det for noget, de skyder efter? Jamen det er fra isbjørne til grizzly bears, en dinosaur skyder det på, ræve, rådyr, krokodiler, lungefisk, ja, altså mange forskellige dyr. Er der nogen piger mellem, der er med i det her? Ja, der er også mange piger, ja. Men ikke så mange, som der er mænd. Men hvis man nu vil melde sig ind i jeres klub, hvordan gør man det? Der kan man gennem Facebook eller finde os på nettet. Kom ud til klubberne og få lov at prøve, så finder de hurtigt ud af, om det er noget for dem. Ja, man kan prøve det gratis, indtil man så synes, at det er noget for en. Så kan man låne buer også og nogle pile. Og så kræver en, der instruerer den nye skytte i, hvordan man skyder og hvad sikkerheden er og alt det der.